fremskridt. Så vi kan overleves. 42. Vi er på vej til Toscana, ned til Massaveggia, og vi skal komme om til Mike, bygge spor og prøve nogle nye ting. Sovet en time i flyet. Eller jeg skulle ikke sove meget. Jeg sidder nedenunder lige på AC, og der er fuldstændig stille. Til Massaveggia, eller til lufthavn i Pisa, og det står nede i Stanger, men der er varmere end i Danmark, så thumbs up for det. Så er vi kommet til Massaveggia nu. Jeg skal til at samle cyklen nu her. Yes, så er vi ude. Dagens første, turens første tur. Nu er jeg til Canyon i mit yndlingsbord. Vi er ude med vores tyske ven. Hej, hej guys. Så er vi ude at køre første tur. Det er bare det er så fedt. Wow. Her har vi et museum med minus cykler.